Må jeg få forsædet? Det får du bare. Shotgun. Ups. Hvor blev Basker i? Skal vi ikke lige gå ned forbi Midtby, bare lige for en god ordens skyld? Jo, det kan vi da godt. Nu bliver jeg nødt til at køre pæn. Præcis. Hvorfor det? Ja, fordi vi har jo lige været for at klippe. Hvorfor kører I egentlig i bil? Motorcykel, det er jo meget bedre. Jamen, der kan man ikke sidde fire på. Du kan jo ikke være fire i en motorcykel, vel? Nej, nej. Det er rigtigt nok. Men så kan man jo få to motorcykler. Så kan der sidde to på hver, jo. Jamen, hvad hvis vi nu har haft 10? Så må I købe mange flere motorcykler, jo. Jamen, du kan godt se, så begynder det pludselig ikke at være forretning i det længere, jo. Men der kan da ikke sidde 10 i den bil her. Og hvis vi klemmer batterne lidt sammen. Ja, så kan man da også på motorcykler. Har du aldrig hørt dem på scooter, der kører 5 på en scooter? Ja, jeg har godt set det i nyhederne faktisk, at de gør det i Singapore eller sådan noget. Og jeg tror, ja, det var hvis Randers. De kan, så kan vi også. Ja, Randers, der gør det, det kan sidde også. Ej, det er altså det værste, jeg ved, det er at holde for rødt. Ja, der er bare ikke noget mere kedeligt. Især når altså, politiet de bare holder bag en, og så... Nej, men det er mere, når politiet holder bag en, så kan man jo ikke bare køre. Ej, vi skal da godt nok langt op. Det er da godt nok allerede et minus fra min side, der. Hvorfor det? Det er jo dejligt. Nej. Du skal se, hvad du får, jo. Ja, men... Ja, man skal køre så langt. Ja, jamen altså, du har jo motorcykel, var det ikke det, du sagde? Jo, men prøv at tænke på, hvis man lige er nået helt op i Palito, så man har med, glemt et eller andet, så skal man tænke hele vejen herover igen. Jamen, det her, jamen, det er jo rimelig tæt, eller tættere på Palito. Hvad skal jeg ned i byen, jo? Hvad skal jeg ned i byen? Jamen, der, her der har du lige langt til, du ved... Ved hvad, for 600.000, der får du ikke det her tilbud en gang mere, du gør ikke? 600.000? Yes! Hold da kæft. Nu skal vi se her, prøv lige tjek den udsigt, du får her. Det pinke hus. Du får udsigt, og så tænker du, en pool, ikke? Nej. Gid, jeg havde en pool. Nej, det står, tænker... man tænker, når man står her, ikke? Nej, jeg tænker mere på, at jeg ikke gik lidt pink. Hvor er der pink henne? Ja, bygningen der, men det gør sgu ikke så meget. Den kan du ikke se om aftenen. Ja, men altså, så prøv at komme med her rundt. Så skal jeg vise dig noget, der er dit. For et helt unikt. Lad mig gætte en pool. Yes, sir. Du hvordan kunne du gætte det, man? Vi er allerede connected, man. Nu er der frisk vand i. Der er altid frisk vand i. Og der er... Hey, jeg kommer til at tænke på nogle navn. Jeg kan love dig, hvis du er rigtig frisk. Nogle navn? Ja, jeg ved ikke, hvor langt de er, om vi faktisk har fundet nogen, der vil vise frem, eller så havde jeg... Ja, vi er ved at vise den frem nu til en. Nå, okay, så vil jeg ikke blande mig, men sig til, hvis det går galt, for så tror jeg, jeg har muligvis en, ikke er fattig. Ja, han er ved at prøve at lege den ud til 600. Okay, han kan være hårdt på. Ja, ja, han er god. Det finder du bare ud af. Det finder du bare ud af. Prøv lige at tænke på, når du ligger heroppe, hvad business du vil vise ud af til, ikke? Du vil vise, jeg er manden. Det skal nok de huse her, der ligger ved siden af. Det er sgu ikke med min stil i hvert fald. Det synes jeg, der ødelægger det lidt. Hvad er din stil mere? Ja, noget sort i stedet for. Noget sort farvet værk i stedet for. Jamen, den er der sort. Prøv at kigge herom. Hvor er der sort henne? Dørene. Wow. Vinduerne. Wow. Altså med det grimme hus, der ligger lige der. Og træer, det er der. Der kan du bare tænke, du er bedre naboen. Og de blade fra træerne, der rydder ned i min pool, når det begynder at blive vinter. Der er poolrenser. Det følger jeg med. Er det også noget, jeg skal betale for? Nej. Det hører jeg med. Det hører med. Det hører med i det. Og hvornår kommer de? De kommer hver dag. Yes, sir. Hver dag. Men mindre du ikke vil have, at de skal komme, du kan du selvfølgelig også selv bestemme. Du kan også få en kvindelig. Ej, så meget. Det synes jeg ikke sådan rigtigt til. Nej, men jeg siger det bare. Altså, mulighederne er store. Ja, der er også nogle af de unge drenge, der er med på sådan noget deal og bumlum. Mens det er, at de er ved at gøre rent og sådan noget, det er også frit. Ej, ja. Jeg er sgu ikke sådan rigtigt til de små. Det kan du ikke finde til mere skarp pris, end det vi tilbyder. 600.000 for at se på grimme træer og pinke bygninger. Jamen, hvad vil du selv synes, det var værd da? 200-300. Så skulle altså du også tænke dag på, at det er kæmpe stort indvendigt. Jamen, jeg vil da gerne se det indvendigt, hvis det er muligt. Den står max for. Det er sgu ikke fordi, at I har skåret mig pluspoint, men jeg skal stå og kigge på pinke bygninger og blad, der falder ned i min pool. Ved du, hvad du skal tænke på, at 90'erne, det er simpelthen noget, der rykker fuldstændig vild. Ja, det er svine, det er Felix. Yes, ham her, vi snakker med, han kunne godt tænke sig at se det indvendigt. Fuck. Hvad fanden gør vi der? Ja, det vil jeg sgu ikke lige undtagen, at han må vente. Altså, jeg skal gerne lige skrive til Erik, at han hurtigst muligt skal komme i byen. Ja. Vi har slet ikke fået nogle nøgler til nogen steder, eller var de allerede lejet ud, før I havde mulighed? Ja, de var lejet ud, tror jeg. Det skete jo hurtigt. Ja,
prøv at presse på eventuelt, hvad du kan gøre, det er at lave en halvfærdig kontrakt, og så du ved, lave kontrakten sige til enten for ham til at skrive under, og så sige, prøv at vi skriver ikke under før, eller omvendt, eller et eller andet, bare sørg for, du ved. Ja. Kan du så ikke lige have vi? Jeg vil gerne være sikker på, at... Altså, det må jeg ikke, når jeg er i det her arbejde, som jeg er. Jeg må ikke hoppe i kundernes bassin. Nej, men nu giver jeg dig jo lov. Jamen, du har den jo ikke. Når du har den, vil jeg gerne gøre det. Er der nogen, der har den lige nu? Ja, det har vi jo. Ja, den står klar. Gerne. Nej, fordi det siger min chef, jeg ikke må. Og hvem er din chef? Ja, det er Max i dag. Max, kan du ikke lige bære med hoppe i? Ej, det må han ikke. Hvor må han ikke det? Det siger min chef. Hvem er din chef? Det er en, der hedder Erik. Og hvem er Erik? Det er ham, der ejer firmaet, Erik Jensen. A.k.a. Bolle Erik. Nøglen der, som du kan komme ind og se. Ja, han kommer senere i dag. Vi har ikke haft mulighed for at få nøglen fra de tidligere lejere. Så I vælger at vise mig et hus, I ikke engang har nøglerne til. Lige præcis. Ja, hvis det er muligt, man kan få fjernet de bygninger og træer, der ligger her, så kunne det måske være en mulighed. Ej, det kan vi godt, men det bliver ikke 600.000 så. Kan I komme længere ned? Nej, så går vi lige op til 1 million. For at få hele lortet fjernet? Ja, per dag jo. Nej, sgu ikke per dag. Jeg skulle da ikke betale det her dag, for I at få fjernet nogle træer og nogle nogle hus. De kommer der frem igen jo. Nej. Altså, det er noget med kommuneplanlægning, og du kender lokalplaner. Vi kan ikke pille ved lokalplanerne, desværre. Altså, det vi kan finde ud af, det er selvfølgelig, at du får... det har vi jo så tilbudt dig, at poolen den bliver renset hver dag. Jamen, hvis du siger, den er ren, hvorfor hopper du så ikke i den? Den ser ikke helt ren, men den ser lidt mørkere altså, lyser i nogle steder. Der kommer vi jo desværre til det, at det hedder, at det må jeg ikke. Jamen, den ser ud til at være lidt grøn der i siderne også. Så er det ikke ud til, at den har været helt ren. Hvis man kan måske få fjernet hus her, få fjernet det ud et eller andet sted, hvor der ikke er grimt rundt omkring, så kunne det godt være, så kunne det godt være noget om snakken. Så du vil have det gamle motel oppe i Sandy, eller det du siger? Jamen det har det også grønne firkanter i kuglen. Jamen alt er grønt og... i den her by. Det er jo natur og øko. Det er jo øko, vi er indenfor jo. Du kan også se, det er en grøn hæk jo. Altså, vil du have, at vi skal gøre den gule i stedet for, eller hvad? Det er jo ikke meningen sten, det skal være grønt. Det er det da. Ligesom sten, det er jo en naturlig ting. Solen, den er gul og rød og alle mulige farver. Vil du så have, at vi skal gøre den blå, eller hvad? Kan det være en mulighed? Vi kan garantere dig for, at det her det er i tip-top i orden, og pH-værdien den er bedre, end du nogensinde ville opleve det andre steder. Jamen, så hopper vi i vandet. Altså, den diskussion kan vi jo ikke komme så meget længere ved. Hvorfor? Du siger, det er rent. Du står jo og lyver for mig. Det ser jo ikke rent ud, det her. Men jeg kan også høre, at du måske ikke er en kunde, der er interesseret i sådan nogle ting her. Selvfølgelig er jeg ikke interesseret i, når det, ting ikke er gjort rent. Jeg skal jo ikke leve et sted, hvor jeg bliver syg og alt muligt af... Er det ikke lækkert? Ikke lige, Det er meget forfriskende, er det ikke det? Nej. Det skal ikke lige, ikke lige min stil. Ej, seriøst? Er det lækkert? helvede, mand. Altså seriøst, det her, det er det sagsanlæg. Nej, du står og lyver over for din kommende kunde. Du kan jo ikke stå og sælge mig noget, I ikke har gjort rent. Men du kan da ikke skubbe mig i vandet, når du selv har været der i. Hvad tænker jo. Du på? Du skal jo også mærke oplevelsen. Kan jeg lige snakke med dig i felt i 2 sekunder? Ja, det tror jeg. Vi vender tilbage. Hvis han tager min bil nu. Så afsøger vi ham for 5 milliarder. Har du ikke låst den? Nej, jeg har sgu ikke. Ved du, hvad han hedder? Nej, jeg ved ikke. Han har ikke taget din bil, har han det? Var det dit horn? Ja. Lås den nu. Det kan jeg sgu da ikke, mand. Har du ikke færd? Shit, han tog den. Hvad du laver, mand? Hvad mener du? Jeg skal bare lige løbe mig tør. Altså, mener du seriøst, at vi har stået her og snakket med dig og behandlet dig med respekt, og det er den måde, som du respekterer os på i vores arbejde med at skubbe os i vandet og tage vores bil, eller hvad? Jeg skal jo ikke tage nogen biler. Jamen, vi kunne da høre hornet. Du sad der inde i min bil, mand. Nej, det er ikke noget mig. Men kalder du det respekt at stå og lyve over fast? Vi har da ikke løjet over for nogen som helst. Det var da ikke helt rent, det vand. Okay. Hvorfor, det der, det gider jeg ikke finde mig i. Hvis du ikke er interesseret i det lege fucking hus, så skulle du da ikke opføre dig på den der måde. Det gider da ikke, det der fuldstændig grotesk. Det er brug af tid. Det gider det vi ikke. Det er jo kraftedeme med børnehave, det der, mand. Så skal I jo selv ikke stå og lyve over for mig, jo. Det gør vi da heller ikke, mand. Det er jo ikke rent, det vand der, jo. Jamen, for starten af, da vi kommer herop, så starter du med at være negativ. Det er da klart, når I viser mig noget, der ikke er gjort ordentligt rent. Jamen bare vi kører herind, så starter du med, og der er det ene i vejen, og det andet i vejen, og det tredje i vejen. Gider du godt lige opføre dig ordentligt, mand? Jeg gider ikke købe noget, jeg ikke gider have, jo.
Jamen, hvorfor kommer du overhovedet? Ja, og hvorfor bliver du ved? Du kan da bare sige, at du ikke er interesseret. Det der pigehalløj, børnehaveklassens pisselort, det gider jeg sgu da ikke høre på, mand. Hvad for det lort her, ikke? Om du må få det af? Jeg har fået en strips af, men vi regner dig med, at du lige en anden gang overvejer, hvordan det er, du kontakter folk i byen, ikke? Jamen, så regner det også med, at jeg får ordentlig service næste gang. Altså, hvad har du klaget over ved den service? Vi har kørt dig hele vejen herop. Vi viser dig en mulighed, som er helt unik for dig. Du kommer ned i tøjbutikken, og så siger du, vi havde glemt dig. Hvortil, at jeg bare fortæller, at jeg lige skulle have noget andet tøj på, så kommer vi selvfølgelig tilbage. Du står og lyver for mig og siger, lort, det er rent og alt muligt. Det er det da også, det bliver rengjort hver dag, mand. Det er så da ikke står og siger, at dem, som har det her hus, som vi lejer ud for, at de ikke har et ordentligt hygiejne, eller hvad? Ja, det er det, jeg står og siger, ja. Hvorfor siger du ikke bare, jamen, det der, det interesserer mig ikke. Det er ikke lige mig alligevel. Vi ses, har farvel. Det giver jo ikke mening, at I skal sælge noget til folk, som der ikke er gjort ordentligt rent. Det skal heller ikke sælges, det skal lejes ud. Ja, det er sgu det samme. Der er stadig nogen, der skal bo her. Nej, vi vil heller ikke gøre dig noget. Jeg vil bare fortælle dig, at det er... Der bare gå herude opfra. Åndssvær opførsel, det der. Det er jo nogen, der synes, men det synes jeg jo ikke. Åh, mand. Det er op ad bakke, det her. Men du er jo ikke i sinde at lege noget, eller du er bare i sinde at være røvhul lige fra starten af. Hvis lortet det var i orden, så havde jeg sgu da tænkt mig det. Hvis det var mig, så synes jeg bare, at vi tøffer, og så siger vi, det er jo det. Jeg gider ikke bruge mere tid på det, faktisk. Jeg vil jo ikke gøre noget overhovedet. Det er bare, jeg synes, det er sindssygt opførsel at gå rundt og tage andre folks biler, og jeg ved ikke hvad. Hvad fanden har det for noget, mand? Tak, vi ses. Jo. Hvorfor ser du ikke dine beskeder? Jamen, jeg har lige stået og snakket med Skram Bale og så videre, så jeg har slet ikke set en skid. Hvad så? Jamen, ham vi skulle lege det her lort til, han har taget min bil og kørt. Nej, han bare stjålet lortet, skal. Jamen, han var fuldstændig næsvis, så tog jeg ham i strips og sagde, det der børnehave lort, det gider jeg sgu ikke høre på. Ved du, hvem han er? Nej. Og har du altså et silamang, et eller andet, jeg kan arbejde på? Han er mørk i huden. Mørk i huden. Han har en lidt mørk stemme. Ja. Og så har han sort hår, kortklippet, ligesom dig, Mark. Sort hår, kortklippet, sådan noget hår, ligesom jeg har. Ja, okay. Han er Mujaffa. Han er nede for, ved du, om han er battle-relateret? Nej, det ved jeg ikke. Nej, men var der et eller andet, der indikerede det? Var der et eller andet specielt tøj, han er på? Var der bare et eller andet? Ja, men han havde halskid på, men han havde ikke... Altså, han tog i bare bilen og kørte. Jamen, prøv at... Vi kigger lige rundt. Jeg lige peger op efter juden, og så kører vi direkte ud og kigger på dig. Yes, det er fint. Hej. Åh, mand, det er irriterende. Er der sgu da sådan en lille børnehavebarn, ham der? But you wanna be the best. Lately, I can never stress. Never better, better yet. Might have had a thing for you. She know I'm the better bet. I digress, I let it rest. Go and get another check. I could always see my future. I bet they could never guess. Guessing they get it, cause look.